I den lille by Væggerløse på Sydfalster gemmer der sig et lille intimt destilleri, Falster Destilleri. Selve produktionen foregår kun på 20 kvadratmeter, så man overraskes i den grad over kvaliteten og mangfoldigheden. Men der ligger også en trist historie bag. Martin, for nylig der var der en af mine venner, der gav mig en flaske gin her fra dig. Og inden jeg overhovedet åbnede flasken, så sagde jeg bare med det samme, ej, en flot etikette. Ja. Så sagde han så, jamen det var faktisk en lidt trist baggrund. Ja, altså det er flotte etiketter, og alle etiketterne her fra bryggeriet og destilleriet, det er lavet af min datter Christina. Meget kreativ pige, men desværre så mistede vi hende her i 2020 under coronaen, og det var et hårdt slag, både for mig og hele familien. Og vi har så skulle efterfølgende finde ud af at leve med en ny hverdag. Men hun er med os hver dag. Hver dag kan jeg jo se de her forskellige etiketter, som bryder både øl og spiritus. Vi har til gengæld gjort det, at vi støtter med donationer børn, sårbare natur, og det står også bag på alle etiketterne, at det vil vi gerne gøre i hendes ånd for at mindes Christina. Hun har sat sit helt personlige præg på rigtig mange af vores produkter med de her tegning og akvarel og akrylmalerier, hun har lavet. Så vi er meget stolte af hende, og det er en trist historie. Det er det med kriser, som vi jo alle sammen kan stå over for. Og så må man så prøve at finde ud af, hvordan vil man være i den her krise. Fordi der er nogen, der er tilbage også. Det er der. Jeg har to drenge også. Og de er jo så til gengæld med i dag i firmaet, som jamen, sætter etiketter på eller bringer varer ud. Både Benjamin og Kasper, og Kasper er lige blevet deltidsansat, så han også kan hjælpe i salgsmarken, og når vi skal ud til festivaler osv. Så derfor så, det er et familieforetagende, det er det blevet meget, og der er lagt noget sjæl i det, og der er forbundet en masse følelser. Og det er klart, at så er det også rart, at vi så er nået til et sted, hvor vi kan sige, at det her, det synes vi også, det er en vigtig ting, udover at vi har med nogle lidt unødvendige ting at gøre, altså øl og spiritus, det er jo ikke nødvendigt for at kunne overleve, men for os, der giver det her rigtig god mening, også på den lange bane. Det gør, at man har mod på at stå op om morgenen og faktisk tage på et job, og så alligevel vide, at hun er med i rigtig mange af tingene, og at vi jo, som du selv oplevede, har rigtig mange kunder, der siger, jamen hold nu fast nogle flotte etiketter. Og så kan vi kun sige, jamen det er Christina, der har lavet dem, og hende er vi stolte af. Så det er vores måde at leve videre i det her liv på. Ja. Og så har jeg jo smagt din gin, og den synes jeg også, du bestemt kan være stolt af. Åh, det lyder godt. Jamen, dejlig, blød og behagelig. Ja, altså, jeg har jo forsøgt, og det kommer jo nok af, at jeg er tidligere vinhandler, så fra jeg var 10 år til 50, der har jeg været inden for vinbranchen, og jeg har jo godt kunne se, når I som kunder er gået ind i butikken og kigget på hylderne, taget noget ned fra hylderne, og så det der, at man så kommer igen og siger, at den der vil godt have igen. Så det her gensalg, det har været vigtigt, også i det her spil, at finde ud af, hvordan skal noget smage for, at vi rammer de fleste smag. Det skal være godt, det skal også være noget, vi selv kan stå indenfor, men det er især vigtigt, at så mange som muligt synes, at det her det er god smag, vi laver. Ja. Så jo, den er til den bløde side. Citrusnoter og lige svagt og fint med enebær, men uden at det bliver for meget. Og der tror jeg nok egentlig, at de fleste danskere ligger i dag. Der er jo faktisk 200 danske gin på markedet, så der er pludselig kommet rigtig mange nye spændende gin, som alle jo har mulighed for at smage i ny og næ, eller hvis man går ind på en hjemmeside og så finder noget nyt. Så jeg synes, det er blevet en spændende verden for forbrugerne. Men nu er det ikke kun gin, du laver? Nej. Vi laver også rom, vi laver whisky,
Og vi laver brandy, vi laver likør og akvavit og bitter og vodka. Og så har vi også en produktion af, nu er det så på druer, så er det hedvin. Det er lavet på samme måde, som man gør ned i Portugal, så ville det hedde portvin, men det må vi ikke sige. Men det er hedvin, og det har vi også haft succes med egentlig at lave på danske druer, noget som er rigtig flot, og som folk synes er spændende og værdifuldt. Og så vil vi gerne sætte fokus på alle de frugter, som vi rent faktisk har her i Danmark, og i særdeleshed nede på Sydhavsøerne, hvor vi er nu, Lolland og Falster. Et af de bedste steder med klimamæssigt lavest nedbør, længst sæson, og der er rigtig mange i udlandet, blandt andet vores naboer mod syd i Tyskland, de ved godt, hvad også se frugt det er. Og det er faktisk vores frugt her på Sydhavsøerne, de taler om. Så fokus på det, sådan så vi kan få ædlet nogle frugter, nogle bær, noget andet. For ellers ender det jo bare med, at vi som jo er fint nok, har korn på marken, og vi har også hernede roer, masser af roer, og laver godt med sukker. Men der findes nogle frugtplantager stadigvæk hernede, hvor jeg tror, det er vigtigt, at man fastholder dem, for ellers så mister vi dem. Jeg havde blandt andet på Østerland en lille plantage med sviskeblommer. Og jeg tænkte, det her, det kunne da blive en rigtig flot blommelikør, eller skulle jeg lave noget brandy ud af det? Og så da jeg egentlig havde taget mig sammen, nu er det tid til det, så var den revet op med rod. Hvor får man lige 60-80 år gamle sviskeblommer? Det gør man bare ikke lige. Så derfor, hvis ikke at der er nogle producenter, nogle små virksomheder som mig, der går ind og siger, jamen, hvordan kan vi forædle nogle af de her frugter og bær, sådan så vi rent faktisk får nogle flotte ting, som kunderne synes smager godt og gerne vil betale for. Og det vil jeg gerne forsøge at slå et lille slag for. Det er også lidt meningen med det her destilleri og bryghus på Falster. Der findes mange andre egne i Danmark, hvor man laver mange forskellige produkter, både sylter og koger og regerer ved. Og der har jeg syntes, der har manglet lidt fra Falster, og det håber jeg så, at jeg kan være med til at bidrage med et arsenal af mange forskellige ting. Og i dag, selvom der kun er gået 5 år, så har vi faktisk 24 forskellige produkter. Det er lidt ligesom juleaften. Man kan bare åbne lågerne hver dag. Så det er ret spændende egentlig at være i. Det var alt, hvad vi havde i Supermand for denne gang. På gensyn til næste gang.